Vi er i Nara. Hvad kan du mere fortælle, Elisabeth? Jeg kan sige, at vi er i med 1200 hjorte, og der er en her, vi måske skal have med hjem. Det ser ud som, at Vita har fået en ny ven. Hvordan går det med din nye ven, Vita? Jeg har den. Vil du lige sige hej til din søster? Kom med, vil du lige sige hej? Ja, okay. Den er stadig vild med dig, Vita. Er du ude at gå tur med din hjort, Vita? Ja. Hvad hedder den? Nå, okay. Så går vi lidt videre.